Ja, tak skal du have. Jeg tror det, eller jeg ved, det ramte spot on. Det er jo lige præcis det, man sidder med i den her situation. I er jo ikke helt læger endnu, for nu skal vi nemlig se det tredje højdepunkt, aflæggelse af lægeløftet. Jeg vil nu bede de nye læger stående påhøre oplæsningen af lægeløftet, og bagefter bekræfte lægeløftet med underskrift og håndtryk. Og som jeg sagde i min start, og som Mads også nævnte, så holder det endnu. Det går sådan her. Efter at have aflagt offentlig prøve på mine i de medicinsk-kirurgiske fag erhvervede kundskaber, aflægger jeg hermed det løfte til hvis opfyldelse, jeg yderligere ved håndsrækning har forpligtet mig, at jeg ved mine forretninger som praktiserende læge stedse skal lade mig være magtpålæggende. Det første, efter bedste skønnende, at anvende mine kundskaber med flid og omhu til samfundets og mine medmenneskers gavn, at jeg vil bære lige samvittighedsfuld omsorg for den fattige, som for den rige uden persons anseelse, at jeg ikke ubeføjet vil åbenbare, hvad mine egenskaber som læge har erfaret, og slutligt, at jeg vil søge mine kundskaber fremdeles uvide og i øvrigt gøre mig bekendt med nøje og efterleve mig og mit fags vedkommende anordninger og bestemmelser. Jeg synes, I skal sætte jer ned igen, for så besvimer nogle af jer, og så vil I blive kaldt op en efter en, og hvor I så skriver under i protokollen og giver mig håndtryk, og så er I læger. Anne Mette Mørker. Lad os begynde. Første række må gerne rejse sig op, og så kommer rækkerne bare successivt efterhånden. Martha Emilie Ågaard. Anna Louise Hostrup Andersen. Anne Kappel Andersen. Anders Viuf Andersen. Lisbeth Friis Andersen. Maria Korshøj Andersen. Morten Nørgaard Andersen. Christine Antonsen. Mie Lind Bastholm. Agnete Sonne Berg. Laust Ladekær Bjerg. Peter Bundevind. Berit Bargum Booth. Nicoline Kirkbro. Winnie Lykke Christensen. Frederikke Eigner Christiansen. Christian Hedager Clausen. Tanja Rix Clausen.
Birgitte Sønderkær Brix Danielsen. Sara Dorodian. Nikolaj Dus. Anne-Mette Dybro. Nina McKinnon Edwards. Stine Erbo. Martin Fierbeck. Alexander Sø Evers Fjeldstad. Lisa Anna Katarina Frederiksen. Lise Frær. Inge Agnete Kærsgaard Gerlach. Mikkel Gim Rese. Majoran Gnana Ganesh. Camilla Honoré Gravslund. Mette Fagerhold Gude. Eva Gudjonsdottir. Ida Møllersen Halsteinsen. Allan Kelsen Hansen. Anne-Mette Bruun Hansen. Hans Ager Hansen. Henrik Hansen. Jonas Juel Hansen. Ole Møller Hansen. Eva Hauge. Chris Frederik Hayes. Marie Dam Hebøl. Julie Løje Heil. Vibeke Vøldike Helmund.
Kirstine Nauerby Heltoft. Julie Lykke Hermansen. Lars Lykke Hermansen. Astrid Johannesson Hjelholt. Thomas Johannesson Hjelholt. Toke Falkenberg Holst. Marie-Louise Havnsgaard. Lise Bremhøj. Gyda Ingolfsgottir. Niels Frederik Breum Jacobsen. Anders Bilgaard Jensen. Lis Ann Jensen. Simon Vedel Juel Jensen. Ulla Breindahl Jespersen. Niels Johansen. Nis Pedersen Jørgensen. Gunn Hege Carlsen. Christina Elise Klæstrup. Esben Toftegård Knudsen. Sebastian Ranci Kotze. Birgitte Barbara Kraft. Maja Skov Kravsnes. Anne-Katrine K. Susanne Rotman Larsen. Thomas Lass. Ina Grønkjær Lauesen. Signe Østergaard Lauritsen.
Anna Cecilie Lefebvre. Christine Schäfer Lind. Claus Joksimovic Loring. Cecilie Lysgaard. Anne-Sophie Karstoft Madsen. Caroline Madsen. Line Rosander Madsen. Nina Hartgrip Madsen. Aysata Diop Mamoudou. David McBourne. Kasper Sandager Mikkelsen. Ronny Mikkelsen. Sofie Mikkelsen. Mads Filtenborg Mogensen. Ditte Maria Høgh Molin. Rikke Kongshav Molvær. Maike Mose. Peter Svendsen Munksgaard. Ane Tostrup Møller. Dina Petrine Narsomark Fleischer Møller. Sambavi Nadaraya. Anne-Louise Nielsen. Johan Stolz Nielsen. Maria Troelsgaard Nielsen. Nina Pihl Hostrup Nielsen. Sabina Ingeborg Nielsen.
Stine Kretschmar Nielsen. Rikke Kær Oksen. Søren Olesen. Camille Højrup Pedersen. Christian Kønl Pedersen. Morten Høgild Pedersen. Peter Bang Pedersen. Tonja Pedersen. Anna Maria Platon. Torben Henrik Pold. Christina Haugård Rasmussen. Lars René Rasmussen. Ditte Rudbæk Thomsen. Stine Rødbjerg. Mathias Bro Redkær. Rasha Salem. Anne-Sophie Skov. Anne Søjbjerg. Anne-Sophie Koldkær Sølling. Christina Groth Sørensen. Janni Sørensen. Lone Agersnap Thomsen. Jens Fagnø Trane. Anne Hedegaard Thygesen. Jan Markvart Thygesen. Julie Mie Præsterud Tjørring. Lise Hove Torp. Malene Trægaard.
Christian Uggerby. Line Uhrenholt. Maiken Parm Ulhøj. Tamilini Umaramara Manan. Marie Vestergaard, hvad? Dorte Haubjerg Vestergaard. Jorun Vik. Hanna Foss. Katrine Sønnevejle. Andreas Vest. Louise Tesbjerg Melsen Vestergaard. Mikkel Engbjerg Worm. Og Mathilde Ørum.